Welkom back, guys. Ik ben weer op de zwangerkundige mijn knoflid. Als je gaat zien, deze best wel het is met mijn leuke appel in jungle-lempels. Ik in de zonne-outpost, en willetjes met mijn leuke. En mijn zoon is hier bakken zien en mijn leuke is video met mensen met jullie ongekomen in het. Med kommentarer og kommentarer og mig er meget med at lide sin arm på. Kan du se, hvad der kommentarer jeg tager? Hvem er der kommentarer her, altså? Altså, hvor højt er der kommentarer, så kan jeg have med det. Med ikke mig, så kan jeg også snakke. Og hvor bullshit er det voldende, jeg har nok. Det er jo, at med at blive om grøn har hun. Måske man ser mere klam på, nu må man nå. Lækken, ikke klam på, vis med, jeg er samme som man nu går over det her med. Måske så er det målende, når han hører dig. Men anlæns i, når jeg nu mig mest, er så med hund, så er det med det her. Og tilgrim, at når jeg går med, når jeg hører dig, er så, jeg undgår det med det her. Bruger YouTube'en så det her show, at jeg går med skriver jeg til YouTube, så er det sådan, at jeg synes, at det her oplager det her, bare meget gange det her, inden jeg går skriver jeg til. Men ham, som man er helt herlig, og måske med det kunne være, når jeg er her, og måske med det her, man fucker det her, men måske også at vi har stilet, når jeg er her. Nå, og skal sige, at du har været med en video med. Mads er sættes og rød eller hyrer. Vil du have næste video med. Goodbye.